Så det er egentlig din idé, altså det er noget, du har fundet på, og så fandt du ud af, at der skulle en medvært med på programmet, eller hvad? Eller hvordan blev det til? Jeg havde et radioprogram på Radio 24/7 i 4 år, der hed Forfra, fredag formiddag. Ja. Og der tog jeg en gang imellem, når der var en højtid, så tog jeg nogle venner ind, og så snakkede vi om det, læste op i bilen. Og det fungerede vildt godt, og folk var helt vildt glade for det. Ja. Og så lå den sådan og summede efter det, ikke? Og så begyndte jeg at læse højt af Bibelen for mine børn, faktisk. Og de var mega glade for det. Mm. Og uanset hvad jeg læste, så kendte de det jo allerede, fordi det har man åbenbart i skolerne i Danmark fra børnehaveklasse. Ja. Og så lå den og rumstede. Og så bliver det til en idé. Ja, nu du har en helt vild bog, ja, som indholdsmæssigt har nogle kvaliteter, der ja, altså er ud over, hvad man ellers ser. Ja. Det kan godt være, at der er uoverensstemmelser, men uanset hvad, så hænger den helt fantastisk sammen. Mm. Det er meget dramatisk. Og så har du så en påvirkning af samfundet, som også er uovertruffen. Mm. Jeg vil jo våge den påstand, at selvom vi siger, at vi er et af de mest sekulariserede samfund i verden, så er vi stadigvæk også et af de mest kristne. Mm. Får I nogle reaktioner? Er der lyttere, som vender tilbage og siger, at det her det er spændende, eller det her det er frustrerende, eller det her det er tåbeligt? Eller... Jamen, ja, vi får jo altså... Er der mange, der reagerer på det? Nej, det er den. Jeg vil sige, at det er den største succes, jeg nogensinde har lavet. Mm. Vi startede med at have sådan en ufortalt succes, rar, hvad hedder sådan noget, en forventning til, at 300-500 mennesker skulle høre det her. Mm. Og efter 30 dage, der var der 82.000, der havde været inde og podcast. Ja. Efter 30 dage. Ja, det er imponerende. Ja. Mm. Og vi har helt utrolig meget aktivitet på vores Facebook-side. Ja. Virkelig, virkelig mange, der blander sig. Der er også nogen, der laver den her en anden vinkel. Hvordan forholder du dig til det? Der er nogen, der er nogle teologer, teologer, som har valgt at kaste over jeres projekter og kommentere ind på det på sådan lidt særlig måde. Jamen, der må man jo bare bøje sig i stedet og være meget duperet. Altså, ja, det er da helt vildt flot. Ja, så det er med til at give projektet endnu mere energi, måske, i virkeligheden. Ja, absolut, absolut. Ja. Altså, det er helt fantastisk, at nogen gider at putte en lidt mere religiøs vinkel ind over. Ja. Bare vi får lov til at komme først. Ja, ja, men det er jo fair nok. Det er jeres program.